Jo. Nej. Jeg vil gerne have min bil synet. Ja. Har du noget papir med på bilen? Ja, det har jeg da. Ja. Og det er bare et almindeligt periodesyn, du er indkaldt til. Ja, det er det. Så vil jeg lige foretage en bremsetest. Og jeg starter med at prøve første aksel. Se om der er noget skævbremsning, som man kan se op på displayet. Så skal de følges ad, og de må maks afvige 20% på forhjulene. Så kører jeg frem og prøver håndbremsen på bagakslen her. Og så til slut så prøver jeg fodbremsen på baghjulene. Og de må så afvige 30% i forhold til højre og venstre hjul. Og så kører jeg ind på liften og laver en visuel undersøgelse af undervognen. Tjekker om der er lidt slør i hjulophængene. Det ser rigtig fint ud. Har du lige fået en sprøjte med undervognsbehandling? Ja. Ja. Det ser godt nok rigtig fint ud. Nå. Det er også en god ting nu her med de hårde vinter, vi har haft de sidste par år. For vejsalt og hvad det ellers er. Tjekker vi lige, om der er noget slør i styrkugler og bremseslanger, de er i orden her. Det er det vigtigt, når man vasker bilen selv, at man lige får godt skyllet heroppe i hjulkasserne. Nu har du plastik ind og skærme i, men ellers så kan skidtet nemt sætte sig herinde. Ja, det er vigtigt. Det er fordelen ved, når man vasker selv frem for at køre i vaskehal. Ja, så får man det sidste skidtskyld der. Så tjekker vi lige motorrummet her, om batteriet sidder fast. Nu er den pakket fint ind i et batteri, så den skal nok sidde fast. Og så lige om der er bremsevæske på der. Ja. Om den er op mellem minimum og maksimum. Og det er den. Og den er rigtig fin, ja. Den står lige oppe ved maksimum. Ja. Og bilens stelnummer, den står her. Nu kan vi lige se, om det er den rigtige bil der. Ja, det stemmer overens med computeren. Ej, sikkert nogle flotte fest, du har der. Ja, det ser godt ud. Nu nævnte du, at du skulle på ferie snart. Skal du til Tyskland i den anledning? Ja. Eller skal du igennem Tyskland? Ja. Hvorfor? Det er fordi, der skal det kræve det, hvis du skal ind i en af storbyerne i Tyskland, at du har så et miljømarkat. Sådan en miljøzonemarkat. Som skal bruges i de større byer, hvis du skal ind i byzonen. Jo, og det er noget, jeg kan få her også? Ja, det er noget, den kan du få her i forbindelse med syn. Du kan også få en uden, at du er til syn, og kan man bare komme forbi og hente. Man skal bare have registreringsnummer med på bilen. Det lyder spændende. Så man kan få det hele ordnet her. Ja. På en gang. og ellers så kan du se inde på min hjemmeside, der kan du se i byerne, hvilke byer det drejer sig om. Ja. Hvor den er krævet i. Men det er mest de sydtyske byer, og så Berlin. Ja. Hamburg er ikke kommet med endnu, men kommer højst sandsynligt på et eller andet tidspunkt. Der. Nu sagde du, at du skulle på ferie med campingvognen til sommer. Der. Ja. Skal du have den med sydpå, eller? Ja, det skal jeg. Hvorfor? Jamen, det er fordi, så har du muligheden for at kan få den Tempo 100 godkendt, hvis du skal køre igennem Tyskland. I stedet for at køre 80, så må du så køre 100 km i timen i stedet for. Jo. Og det er også noget, vi kan klare her. Men det kræver så, at din dæk ikke er over 6 år gammel, og at den har slængerkobling, og den har støddæmper på. Der. Så. Men det er også noget, du bare kommer forbi, og så kan vi ordne. Det lyder rigtig godt. Så man kan faktisk få det hele ordnet her, og så bare køre sydpå, kan man sige. Ja, så er du ferie klar i hvert fald. Jeg hedder Kim Eskesen, og jeg er ejer af synshallen Esbjerg. Og det er byens eneste privatejet synshal. Og jeg har synet biler i lige godt 17 år nu. Har haft hallen her i 2 år som selvstændig synshal. Og har nu udvidet grundet travlhed med en ekstra bane og en ekstra mand, for at kunne servicere mine faste kunder og mine nye kunder. Jeg har på hjemmesiden så man kan booke en tid, men ellers så er man velkommen til at bare komme forbi, når det passer en. 80% af min syn bliver foretaget lige direkte fra gaden af. Du kan få synet din bil, motorcykel, trailer, campingvogn, eller få lavet et 12-syn af din motorcykel eller bil.
glæder mig til at se dig som kunde her, og vi har altid dagens avis, en småkage eller en kop frisk kaffe, og dagens nyheder kørende på tv-skærmen i synshallen der.